rigtig hjertelig velkommen, det skal du sige. Sig du? Ja, ja. Nu skal jeg lige. Goddag, og velkommen til denne video. I denne video, der skal vi lave yoga challenge. Og nu tager vi lige bare lige vores tøj på. Så ja. Okay, vi har fået taget på, og så er vi klar. Det er forfærdeligt. Let's lay down. Okay. Vi starter med... Der kommer billeder i det, så du kan ikke sige det. Ja, der kommer billederne ind, men vi starter med denne her. Måske jeg kommer med. We will nyt. Her. Vi starter med flyvemaskinen, som alle nok kender. Der kommer virkelig med min hammer til dig. Bum, bum, bum. Og så... Fedt for mig. Ja, så skal vi lave sådan her. Hvor lille kammer kommer op og sidder. Så hurtigt. 3, 2, 1. Okay, sådan her. Yes, easy. Det kan du tage på mig. Det kan mig væk. Okay? Okay. Ja! Sådan her. Okay, og så... Jeg kan ikke huske, at jeg skal kigge på videoen. Hvad skal I kigge efter? Ja, hvor vi ses. Det kan man nu. Godt, op. Så ser vi en tyk. Ding, ding. Eller på. Okay, først tryk op, stjerner. Op. Ja, ja, det så der, kom nu. Højre ben. Og stræk. Og stræk. Du kan det der med. Vi er sgu heller ikke så høje. Herinde er der ekstra meget æg, så det kommer til at være ekstra højt. Ja. Au, min røv. Sådan her, og så er det begge de muslimer, okay? Ej, så langt vi kan på hinanden, og så hedder hinanden i det der kage. Okay. Sådan her. Og sådan her. Så langt vi kan væk fra hinanden. Rykker vi lidt tilbage. Ja, kom. Vi sidder og stræk benene. Jeg har det. Vi er overhovedet ikke sammen. Nu kan vi altså godt. Ja, kom. Stræk jer på benene er ikke langt nok til det her. Det er det også, stræk jer på benene. Au! It hurts. It hurts. Man kan godt se det. Det går. Au! Der var ikke meget tøj rundt det der. Okay. Tak fordi I blev med. Det var vores yoga challenge. Synes vi er gode til det? Hej, ses vi i næste video. Hej! Subscribe, abonner og subtere. Like.